Det her har jeg glædet mig til rigtig længe. Det er nogle gamle pakker fra Base Set. Og så har jeg Fossil. Nej, det er Neo. Discovery. Og dem skal jeg åbne i den her video her. Jeg laver ikke nogen trylletraks på den her. Jeg springer bare ud i det. Hører lige herop, så kan I se med. Det er mega fedt det her. Ja. Nu? Nej. Nu kommer det. Ui. Jeg fik fandme Hitmon top. Eller hvad den hedder. Hitmon top. What? Holografisk. Ej, hvor er det fedt. Ej, nej. Det kan godt være, at den er ikke helt perfekt stand. Altså, jeg er glad. Jeg er super glad. Og så kommer Bad Boy her. Heavy Base Set. Stille og roligt her. Charmander er en af starterne. Fedt. Poliwag. Ej. Jeg fik et chok, mand. Jeg tror lige, det var... Fuck, mand. Ej. Jeg tror lige, det var Charizard. Jeg fik med holografisk. Yes, man. Det er så fedt, det her. Det kan godt være, jeg er virkelig hyped, men det er så nice, det her. Jeg har åbnet 2 vintage-pakker. Det siger jeg da ikke nej tak til. Jeg kan være glad resten af dagen. Vi ses derude, ikke?